Den første ting, man skal vide om tarmbakterier, det er, hvem de er. Der er omkring 100 billioner tarmbakterier i et rask menneske, og det er lige så mange celler, som der findes i hele menneskekroppen. Så vi altså gør med et kæmpe univers af bakterier nede i vores tarmsystem. En af de bakterier, man måske har hørt om, der har noget med tarmen at gøre, det er E. coli. Det er en af dem, som er rigtig nem at dyrke i laboratoriet, som man har studeret den i rigtig mange år, og det er en af dem, som man derfor ved rigtig meget om. Men faktisk er E. coli kun en meget begrænset del af tarmbakterierne i raske mennesker. Der er fem hovedgrupper af bakterier, hvoraf der ligesom er to af dem, der dominerer og udgør omkring 90% af den raske menneskers tarmbakterier, og det er dem, der hedder Firmicutes og Bacteroides. De dækker sig over 500.000 forskellige arter af bakterier, så man må sige, at det er noget af en suppe, vi har nede i vores tarmsystem. Vores tarmbakterier, de bliver grundlagt allerede meget tidligt i livet. Vi får dem overført, når vi bliver født, fra vores mors underliv. Og i løbet af de første par leveår, der er sammensætningen af tarmbakterier meget dynamisk. Det udvikler sig i alle mulige retninger. Men når man er over den tidlige barndom, så når vi faktisk til det, som er en stabil sammensætning af vores tarmbakterier, som minder ret meget om den, som man også har i voksenlivet. Sammensætningen af tarmbakterier kan grupperes i raske voksne mennesker ind i det, vi kalder enterotyper, som er ligesom nogle overgrupper af, hvordan dine bakterier er sat sammen. Og man falder ligesom ind i en af de her tre grupper. Vi ved ikke præcis, hvad det er, der gør, at man hvilken enterotype man hører til, men det er højst sandsynligt samspil mellem din genetik, den mad, du spiser, og dit immunsystem. Tarmbakterier, de er nødvendige for, at vores krop den fungerer. Tarmbakterierne, de har nogle funktioner, som gør, at man nærmest kan sidestille den med et slags organ. De fordøjer den del af vores mad, som vi ikke selv kan fordøje. Det er f.eks. vores kostfibre. Den bruger de til at leve af som energikilde, men også til at producere en masse forskellige molekyler, som vi kan optage, og som påvirker vores sundhed ved at have effekter på vores stofskifte eller vores immunsystem. De producerer også vitaminer. De omsætter gallesalte, og de har i hele taget en rigtig mange funktioner, der er med til at regulere, at vores krop fungerer, som den skal. I og med, at tarmbakterierne de har sådan en kæmpe effekt på vores krop og er nødvendige for, at den fungerer, så er det jo heller ikke overraskende, egentlig, at man har set, at sammensætningen af tarmbakterier er forskellig i raske mennesker og folk, der er syge. Og det er jo lidt på en måde et hønen og ægget problem, fordi er man syg, fordi man har fået nogle andre tarmbakterier, eller har man nogle andre tarmbakterier, fordi man er blevet syg? Og det er noget, som stadig er omdiskuteret, hvor jeg personligt tror, at det er lidt af begge dele. Men man har vist for nogle sygdomme, at de bakterier, som der er øget forekomst af i tarmen hos patienterne med sygdommen, de producerer for eksempel nogle molekyler, som kan optages i kroppen, og som påvirker vores krop på en måde, som enten forværrer sygdommen eller er med til at opretholde deres sygdom. Den sidste ting, du skal vide om tarmbakterier, det er, at samspillet mellem tarmbakterierne og immunsystemet, det er lidt en hårfin balance. Vi har jo de her 100 millioner bakterier nede i vores tarmsystem. Og lige under tarmcellernes overflade, der ligger der rigtig, rigtig, rigtig mange immunceller. Hvis hovedfunktion er at holde øje med, at der ikke er nogen bakterier, som trænger ind i vores krop og prøver at gøre os syge. Så i princippet er det egentlig ret paradoksalt, at vi har så mange bakterier lige på den anden side af immunsystemet. Og hvordan bliver det egentlig reguleret, sådan at vi kan fjerne farlige sygdomsfremkaldende mikroorganismer, uden at vi fjerner de bakterier, som vi ved er så gode for os. Og det sker på flere forskellige måder. Vi har blandt andet en fysisk barriere med et tykt slimlag, som gør, at bakterierne har svære ved at komme ind til tarmcellerne, men også fordi der ligger immunceller ned under tarmcellerne, som producerer antistoffer, som bliver sendt ud i tarmen og binder til nogle af tarmbakterierne og ligesom laver et skjold, så de faktisk overhovedet ikke kan komme ind til vores tarmceller. Men det går faktisk begge veje, fordi tarmbakterierne de påvirker også immunsystemet via forskellige molekyler, som de producerer. I min forskning der kigger jeg på, hvordan forskellige tarmbakterier de producerer molekyler, som kan påvirke vores immunsystem.
den måde, vores immunsystem bliver aktiveret på, den spiller en afgørende rolle i mange livsstilssygdomme, f.eks. astma og allergi, hvor at kroppen angriber stoffer, som rent faktisk er uskadelige overfor en, eller i autoimmune sygdomme, hvor immunsystemet angriber kroppens egne celler og anser dem som fremmede. Mit håb er, at min forskning kan bidrage til en forståelse af, hvordan tarmbakterierne og deres funktioner påvirker vores immunsystem sammen, sådan at vi på et tidspunkt kan give en tarmbakterie eller et eller andet stof til patienter og forhindre udviklingen af livsstilssygdomme, som f.eks. astma eller allergi.